Vi skal se nummer 2. Rækken på gulvet. Det er parerne 87, 89, 90, 91, 95 og 97. 6 dygtige par. 5 danser. Vi ligger ude med sammen. Sometimes we don't know what we can say.
Tak skal I have for det. Vi gør klar til den næste sidste dans. Jeres sidste dans, det er jeg. Værsgo.